Hvad er det dejligt at ligge der, hva' Carla? Ligger du bare og nyder det der skyggen? Hvad er det skønt? Og Maja og Sofia, de aftenbader. Thomas er så sød, han laver mad. Jeg tror, Thomas han laver sushi klar til Amalie. Så jeg er meget spændt på, om Amalie kan lide sushi. Jeg kan slet ikke huske. Jeg kan godt huske, hun smagte en lille bid forleden, men ja, jeg er ikke helt sikker på, at det vil Amalie kan lide det, men det får vi at se om lidt. Ja, hun var faktisk i gang med at tegne. Hvor lækkert med sushi. Det er jo til dig, og så tænkte jeg, at det var til Amalie. Det er sushi. Og sushi. Det er sådan noget fisk. Kan I se det med ris og tang og laks? Så dypper man det i det der sorte soja. Det smager altså rigtig godt, hvis man kan lide sådan noget. Vi har haft en fuglerede herinde i vores hundegård, som vi kalder det. Og jeg har lige opdaget, at ungerne er faldet ud af reden. Og faren holder øje med dem, så jeg tør ikke rigtig gå derind, hvis han kommer og hakker mig i næsen. Prøv at se. De ligger dernede på jorden. Fugleungerne, de ligger dernede på vores sten. Jeg tror, de er blevet skubbet ud af reden. Der ligger tre. Og forældrene flyver rundt og holder øje med dem ovenpå. Se, de sidder på stakittet, forældrene. Som er, de sidder der, forældrene. Så man skal nok ikke lige gå derind. Men jeg tænker lidt senere, at vi er nødt til lige at gå ind og kigge. Ikke, der kommer en kat og spiser dem. Også godt, Thomas opdagede det. Kan I se, de ligger der i stenene? Fordi, se, man kan se, den ene bevæger sig der i midten af billedet. Ej, nu er der en, der går. Kan du se, den går, Thomas? Jeg kan godt se det. Det ligner en lille ælling. Tror vi skal ringe til Dyrenes Beskyttelse? Okay, vi holder bare Carla væk, så ikke Carla i hvert fald går hen og spiser dem. Men I kan se, at der er tre små unger. Og jeg havde godt hørt, at de havde lavet en rede inde ved siden af i vores ekstra have herinde. Og nu er de åbenbart hoppet ud af reden. Så ja, vi skal i hvert fald holde Carla væk derfra, så det er godt, vi kan lukke lågen der. Nå, nu skal vi snart have sushi, kan I se. Kan I høre felterne? De skrabber. Hold jer væk, hold jer væk. Nå, jeg skal altså lige se, det lyder sjovt her i badebassinet. Se, I hygger bare. Hygger jeg? Malle, sushien er kommet på bordet, så vi kan se, om du kan lide det. Kom. Sushien sidder ikke her. Kom op her, så kan I se, om I kan... Nej, ikke det der. Så kan I se, om I kan lide det. Jeg skal ikke. Nej. Men Amalie, hun vil gerne sushi. Og jeg er meget spændt på at se, om Amalie kan lide sushi. Fordi man skal også dyppe det i sådan noget lidt sødt, og du kan bare sidde med håndklæde om, der skal... Jeg skal altså lige se dig tage en bid, inden jeg slukker videoen. Så kan vi se, om du kan lide sushi. Jeg tror, du skal sidde her, skal. Der er så faktisk sushi, ja. Du skal lige hive stolen ud, eller kan du godt sætte dig? Jeg kan godt sætte mig. Ej, jeg er spændt på, men du kan lide. Far har delt det op, som han synes var bedst. Jeg har aldrig smagt det der, så jeg har kun smagt det der. Så det. Ja, men nu skal du smage det der. Jeg er meget spændt.
Fordi det er sådan... Så skal du dyppe det der mørke soja, og så skal du spise det. Så spytter du det bare ud på tallerkenen. Det er meget stærkt. Det er sådan noget soja, man bruger til forårsruller. Jeg kan godt lide det. Ja, det dypper man i. Det smager det faktisk godt. Du skal dyppe den ned i, ja. Har du set mor og far spise det? Og så knæver man af den. Jeg kan godt lide det. Ja, jeg elsker altså også sushi. Det er ret sundt med alle fisk og sundt. Se, det er tang. Det grønne der, det er sådan noget tang. Hold op, Malle. Du kan godt lide sushi. Det skal jeg da lige love for. Det skal jeg da lige love for. Du er godt, skal jeg? Hvad er det der for noget? Det er laks. Har du fået laks før? Det er laks og ris. Jamen, det har jeg prøvet før. Nej, men prøv at se, du kan også bare tage den med fingeren, skal jeg? Prøv at se her. Bare tage den sådan her, og så dyppe den ned og spise den. Det tror jeg også kunne være lækkert. Og så tage en bid af risen også. Smager godt, ikke? Du er da helt vild med sushi, skat. Vi skal også have en sushi. Det her, det er forretten. Far er også ved at lave noget mere mad. Er det ikke lækkert aftensmad herude? Skal vi også have dessert? Ja, vi ser, hvor mange is der er tilbage. Der er ikke en is. Jeg har også lige fortalt med subonenter, der røg nogle fugleunger ud af redden. Inde i hundegården. Det kan være senere, vi kan læse tænder op til lidt tættere på. Måske man skal bare passe på, for moren og faren holder øje. Ikke de kommer efter os. Hvad er det? Hvad er det sådan? Er en, der spiller på harmonika? Mm. Kan du køre dig ind, der sagde eller andet? Nå, Malle. Når du lige har tykket af munden, kan du sige hej, hej, ikke? Jeg lover dig, hun kan lide sushi. Det er virkelig noget for Malle. Kan du se det? Hun er en tilbage. Ja. Vil du lige åbne vandflasken, så kan hun lige få en tør vand, inden hun siger. Nej. Nej. Så fik du chancen. Men du har da døbet lidt i det og smagt det, ikke? Så tag lige en tør vand, så kan du bedre sige hej, hej, ikke skat? Jeg kommer lige om lidt, Sofie. Jeg lige vil optage, om Malle spiser sushi. Jeg synes bare, det er flot, når man prøver at smage på noget nyt. Jeg kan ikke smage.